så er vi ved at være klar igen. Vores første uge i Cape Town er slut, Ja. og vi skal videre. Vi skal forlade den her faktisk rimelig cool by. Ja. Ja. Og vi skal ud og hente en lejebil. Det gør vi ude i lufthavnen. Så, men vi skal være ude her kl. 10, så nu går vi ned og smider vores lejlighedskort. Og så skal vi fange en Uber ud til lufthavnen, og så skal vi afsted. Roadtrip! Roadtrip! Okay, så er vi på vej til lufthavnen. Vi er lidt tidligt på den, men må ikke, at vi kan prøve at se, om de ikke har en bil klar til os. Når vi er ude at rejse og booker lejebil, vi har gjort det efterhånden rigtig mange gange, både i Mexico og Costa Rica, så Kan man få sådan nogen der? Nej, når vi lejer bil, så gør vi det altid, eller vi går ind på Discover Cars, og det gør vi, fordi der kan vi få en masse tilbud fra en masse forskellige udbydere. Den her gang så er det First, men det kunne lige så godt være en eller anden udbyder. Og der kan vi ligesom også bruge vores filtre til at sætte blandt andet, at der skal være automatgear, fordi vi skal køre i venstre side, hvilket bliver lidt spændende. Så jeg skal i hvert fald have automatgear, så jeg ikke også skal tænke over, at jeg skal skifte gear med venstre hånd. Så, men lad os se, om de har en bil klar til os. Okay, så har vi fået udleveret vores Toyota, og det er altid mega vigtigt at gå udleveringssedlen igennem, fordi brug hellere 10-20 minutter på at gå den igennem, tage billeder og videoer, alle små skrammer, ridser, cracks i lakken, sæt det på, så de ikke kan bonge der efterfølgende. Men nu mangler vi egentlig bare, at inspektionsskuten lige kommer tilbage, så vi lige kan få påført for eksempel sådan et lille eksempel som, at her på fronten, så skriver de lige nogle tal, men der er slet ikke noget på højre side af fronten, og der er faktisk en masse sådan små scratches og ting og sager. Og hvis ikke det er på, så kan vi heller ikke rigtig bevise, at det var der, da vi fik den udleveret. Så better safe than sorry. Okay. Kom indenfor, hvis du tør. Det går egentlig okay. Lidt nervøs lige at komme ud af lufthavnen, men og så skal jeg lige vende mig til, at alle spejlene og blinklysene er mærkelig følelse. Men nu skal vi bare til lige ud i 10 km, har min navigatør fortalt mig. Nu kommer der en sammenfaldning. Kør pænt. De kører pænt, det var godt. Vi ankom her til Simonstown i går. Vi kom her til vores værelse. Det er et rigtig fint hus, vi er i. Og jeg synes lige, I skal se udsigten, fordi det er nok det vigtigste her i hvert fald. Prøv lige at se. Er den ikke lækker? Det regner lidt i dag. Jo. Nå, men selvom det regner, så skal vi faktisk være ude herfra. Så det er tid til roadtrip i regnvejr.
Pingvinerne her er grunden til, at vi er kørt cirka 45 minutter syd for Cape Town. Der er en koloni af afrikanske pingviner lige her, og de er super nuttede. For dem skal vi ud og se noget mere til. Denne her koloni af afrikanske pingviner her ved Boulders Beach er faktisk udrydningstruet, eller hele arten er. Tilbage i 50'erne, der var der flere 100.000 ynglende par. I dag der er der måske kun 10-20.000 tilbage, og her er der kun 3.000 ynglende par tilbage. De spiser småfisk, sådan noget ansjoser og sardiner ude fra havet. Men overfiskeri har gjort, at de her pingviner ikke rigtig har så meget føde. Og så er deres habitater langs strandene også ødelagt. Vi ser en masse huse i baggrunden, som er blevet bygget igennem 50'erne, 60'erne og 70'erne. Det er lidt synd for de her pingviner. En af de ting, der bliver gjort for at hjælpe de her afrikanske pingviner med at genoprette deres bestand, det er ved at lave sådan nogle reder, sådan kunstige reder, så de lige sådan får lidt hjælp. I kan prøve at se dem hernede. De er sådan nedgravet, de her sådan store, hvad kan man kalde dem? Krukker? Krukker. Ja. Men de bygger faktisk også selv reder rundt i naturen her. Ja. Og der er denne her gangsti imellem Boulders Beach og Foxy Beach, som vi var nede ved. Og jeg tror, at ved Boulders Beach, der er det muligt at komme helt ned på stranden og gå sammen med pingvinerne. Men da vi parkerede derovre, der sagde hende i skranken, at der var ikke nogen pingviner. Så nu får vi se. Ja. Vi går og kigger. Hej med dig. Hej med dig, lille ven. Du er fin. Så pingvinerne kan du ikke kun se på stranden. De bor og går faktisk også herinde. Der ligger også nogen her og putter sig lidt. Og det er rigtig fint, at vi mennesker faktisk kun må gå på de her gangbroer her, og vi er dem, der er spærret inde, og ikke pingvinerne. Lad os se, om der er nogle pingviner hernede. Der er pingviner oppe på stranden derhenne. Til de geologiinteresserede, og dem er der jo mange af her i verden, så er de her granitboulders kun 540 millioner år gamle. Bonusinfo. Det bliver lidt spændende det her. I see penguins over there. Men hvordan kommer vi derover? Vi klatrer. Nej, det kan vi ikke. Jeg kan godt. Åh Gud. Pas på ikke at falde. Det var mere ment til mig end til Kenneth. Pingvinerne er lige derovre. Jeg ser pingvinerne. Hvad man ikke gør for pingviner, hvad? Ja, præcis. Og det er se.
Skal du med? Jeg kommer over aldrig herop igen. Du skal ikke stå og grine. Okay. Jeg skal derned. Med alt det her. Okay, det bliver spændende. Det er nok ikke så godt. Man har vel været i forsvaret. Så er vi igennem. Man må ikke røre dem, og man må ikke fodre dem. Og de har faktisk ret spidse næb, så man kan godt få et ordentligt haps, hvis man bliver bidt af dem. Det lykkedes. Jeg fik varmen. Og lidt på strusse. Vi har kørt en halv time længere sydpå fra pingvinerne. Det blæser virkelig meget hernede, fordi vi er faktisk ved Kap det Gode Håb. Det sydligste. Nej, det er faktisk ikke det sydligste. Det har jeg lige lært. Det er ikke det sydligste af Afrika, men det er Kap det Gode Håb. Det er ikke lige super vejr i dag, men det her er hvor Atlanterhavet og det Indiske Ocean mødes. Lige herude. Under skyerne. Sikkert møgvejr. Det er lidt ærgerligt. Lidt ærgerligt. Vi kunne godt have brugt det med super lækker blå himmel. Men sådan er det. Vi blev godt våde her. Ja. Det er sådan, at et sted hernede i den her nationalpark, der kan man finde noget at spise. Så det tror jeg, at vi skal have gjort nu. Og derefter så har vi en cirka 3 timers tur til næste stop. Goodbye for Cape the Good Hope. Jeg ved godt, at vi sagde farvel til jer ved Kap det Gode Håb, men vi synes simpelthen lige, at I skulle se lidt små klip fra vores køretur, fordi vi har været ude på en 3 timers lang køretur, og vi så simpelthen både zebraer. Ej, hvor sejt. Det er en zebra. Vores første zebra. Hey zebra. Hallo. Ej. Kig zebra. Vi så strusse, og vi så kæmpe bavianer på vores køretur. Det var helt fantastisk. Der er mange. Og så vi også nogle ret lækre udsigter. Men nu er vi landet her i Gansby, hedder det. I den her super coole lejlighed. Vi har simpelthen det hele for os selv. Kenneth han står i vores super lækre køkken. Fordi det er virkelig lækkert. Den er der.
har et stort badeværelse. Vi har et soveværelse. Vi har vores stue. Så har vi et ekstra soveværelse. Og herude, der kan vi lige nå at se en lille solnedgang. Og vi har næsten haft regn på hele vores tur, eller på hele vores køretur her. Så det er ret lækkert lige at se en solnedgang. Og vores vært sagde faktisk, at når vinden er stillet af, og havet har lagt sig lidt igen, så er det faktisk muligt at se hvaler herfra. Så det håber vi, at vi kan. Men ellers så vi er her i Gernsbakke, og det er der jo selvfølgelig en grund til. Og det viser vi jer mere om næste gang.